Det her det er en video, der fortæller noget om sammenhængen mellem standardnormalfordeling og så en generel normalfordeling. En argumentation for, hvorfor tæthedsfunktionen for den generelle normalfordeling ser ud, som den gør, og en kobling mellem fordelingsfunktionen for standardnormalfordelingen og for en generel normalfordeling. Til sidst i videoen vises også, hvordan man kan bruge den her kobling til at regne opgaver, hvor man for eksempel skal finde spredning og middelværdi. Men hvis vi først lige prøver at kigge på tæthedsfunktionen for standardnormalfordelingen, så er den vist her med den blå kurve, og standardnormalfordelingens eller forskriften for tæthedsfunktionen, den er angivet herovre til venstre. Hvis vi skal prøve at se på, hvorfor den må ligesom, hvad der er karakteristisk for den, så kan man sige, at vi har e opløftet i minus x i anden divideret med en halv. Det betyder, at den her funktion er symmetrisk omkring y-aksen, fordi om jeg sætter x lige med 1 ind, eller jeg sætter x lige med minus 1 ind, så får jeg x i anden til at blive det samme. Vi kan også se, at hvis x numerisk bliver større, altså det vil sige, hvis den enten vokser den her vej, eller vokser den her vej, så får vi e opløftet i en større og større negativ eksponent. Det betyder, at så bliver y-værdierne mindre. Så så falder den herover, og den aftager herover, hvis vi går i den her modsatte retning, altså hvis vi går mod venstre, så falder kurven nedad her, og herover mod højre, der falder den også nedad, og det betyder, at den har sit maksimum her på toppen. Eller her ved x lig med 0. Faktoren her foran, den sikrer, at arealet under kurven er 1. Så nu skal vi så prøve at se på, hvad er det nu, vi skal gøre for at have en generel normalfordeling, hvor middelværdien ikke nødvendigvis er 0, og hvor spredningen jo så heller ikke nødvendigvis er 1. Så først så skal vi have ændret i tæthedsfunktionen, sådan at spredningen er andet end 0. Og det betyder altså, at vi skal kunne parallelt forskyde vores graf. Så vi skal ikke ændre på formen af kurven, men vi skal have parallelt forskudt den. Og det gør man ved, og man parallelt forskyder mod højre ved at trække et tal fra heroppe i x. Vi ændrer altså fra vores variabel til ligesom at være x, til at være x minus my. Det er vist her i funktionen g. Så hvis jeg ændrer min middelværdi her, så kan man se, at funktionen rykker mod højre. Og det man kan se herovre i forskriften, det var, at det my, der står her 1,1, det optræder her sammen med x minus 1,1. Så derfor, for at parallelt forskyde kurven til højre, så skriver vi altså i stedet for x, så skriver vi x minus my. Jeg prøver lige at tage den tilbage til 0 igen. Det er altså måden at få en anden middelværdi. Nu skal vi også have ændret på spredningen. Og der kan vi sige her, at hvis det nu er sådan, at jeg sørger for, at det jeg opløfter e i, hvis nu det bliver et mindre tal, end det der står lige i øjeblikket, så falder kurven jo ikke så hurtigt. Altså hvis det her oppe i eksponenten bliver et mindre tal, så falder kurven ikke så hurtigt. Og det betyder, at hvis jeg placerer min spredning hernede i nævneren, så kommer jeg jo, hvis jeg øger min nævner, så kommer jeg alt i alt til at dividere med altså hvis vi gør spredningen større, så kommer vi alt i alt til at dividere med et større tal, så bliver hele tallet mindre, og det betyder, at så falder den langsommere. Så her, når jeg nu laver for eksempel mit sigma her, og der skal vi lige have den her væk, og så viser vi den her. Så når jeg laver mit sigma for eksempel til 2, hvor den før var 1, så kan man se, at nu er kurven blevet bredere, og nu har jeg 2 stående hernede i mine nævner. Så det passer med, at spredningen er 2. Til gengæld har jeg jo et problem nu, fordi nu er arealet under min kurve jo ikke længere 1. Så vi kan prøve at se på, hvad er der sket egentlig med arealet. Jo, her ved y-værdien 0,3, den var før ved x-værdien 0,75, nu er den ved x-værdien 1,5. Det betyder, at kurven er blevet dobbelt så bred, det betyder lige i øjeblikket, så er arealet under min kurve altså 2. Men det må jo kun være 1. Så derfor er det ikke nok, at jeg bare har et sigma stående heroppe i min eksponent. Jeg er også nødt til at sørge for, at y-værdierne nu bliver halvt så store. Altså i forhold til, hvad y-værdierne lige nu er på den orange graf, så er jeg nødt til at skal have halveret mine y-værdier.
Så dengang jeg havde en spredning på 2, så blev grafen altså dobbelt så bred. Jeg skal nu sørge for, at alle y-værdierne så samtidig halveres. Og det gør jeg simpelthen ved at sætte en faktor foran her, som hedder 1 divideret med, i det her tilfælde 2, fordi at sigma er 2. Men generelt kan man sige, så bliver det 1 divideret med spredningen. Nu kan man se, at nu blev alle værdierne lige pludselig halveret i forhold til dengang der ikke stod en halv foran. Det vi også kan prøve at se, det er, hvis jeg så i stedet for sætter spredningen op til 3, så er kurven jo nu blevet 3 gange så bred. Så vi lige her kommer op og stå på, at den hedder 3, så kan jeg lige prøve at udvide den her. Og så kan vi se, at hvis den her værdi der her, før var ved 1 ved omkring, hvad skal vi sige, den er sådan lige omkring 1,7, jamen den vil jeg nu finde ude i den tredobbelte værdi. Det er lidt noget røvl. Den ville være ude i den tredobbelte værdi, hvis jeg havde min h af x her, så ville jeg skulle gå 3 gange så langt ud, og derfor er jeg nødt til også at sætte en tredjedel foran, sådan at kurven bliver 3 gange så, eller en faktor 3 lavere. Så det betyder, at mit sigma kommer altså både til at optræde heroppe sammen med eksponenten, eller heroppe i eksponenten, og så kommer den også til at optræde som en faktor her foran. Så alt i alt, og nu kan jeg lige prøve også lige at ændre min middelværdi lidt, så den måske gik hen og var 2. Så kan man se, at herover har vi altså vores tæthedsfunktion for den generelle normalfordeling. Vi skal altså sige x minus my, det var det der parallelforskød den. Så dividerer vi med spredningen, det er det som gjorde fordelingen bredere. Og så siger vi også her foran 1 divideret med sigma, det er så det som gør fordelingen fladere, så vi sikrer at arealet under kurven bliver til 1. Så det var sådan lidt en grafisk præsentation af, hvorfor at tæthedsfunktionen åbenbart hedder 1 divideret med, og så har vi her, hvor har vi kvadratroden der, 2 gange, og så har vi pi. Nogle gange så sætter man faktisk sigma med her ind under kvadratrodstegnet, og så skal man selvfølgelig sætte den i anden, hvis den skal med derinde under. Nogle gange står den foran. Det er så skulle vi have minus en halv og gange, og så skulle vi have x minus my, fordi vi skulle have mulighed for at have den parallelt forskudt, og så skulle vi dividere med sigma, og alt det her skal vi sætte i anden. Så det er tæthedsfunktionen for den helt generelle normalfordeling. Så nu skal vi også prøve at kigge på fordelingsfunktionen. Fordelingsfunktionen er jo, kan man sige, det er jo areal under grafen. Så derfor kan man sige, at hvis vi kigger på fordelingsfunktionen for standardnormalfordelingen, så benævner man den med et stort phi, og det vil være areal under kurven for tæthedsfunktionen, det vil sige, at vi integrerer fra minus uendelig og så op til x. Så det svarer jo til over på den her funktion herover, at vi simpelthen tager areal helt nede fra minus uendelig, og så helt herop for eksempel til 0,5, hvis vi skulle have fordelingsfunktionens værdi i 0,5. Nu kan vi godt tænke os at prøve at finde fordelingsfunktionen for en helt generel normal fordeling, og der kan man sige, jamen det vi så skal gøre, det er jo selvfølgelig, at vi skal have integreret lille f af x. Men inden vi lige gør det, så prøver vi lige at se, om der måske egentlig er en kobling mellem lille f af x og så phi af x, altså den generelle tæthedsfunktion og så den tæthedsfunktion, der er for standardnormalfordelingen. Og der kan man se, at hvis nu det her hedder x i anden, der kan man se, at her der står der jo egentlig bare x minus my divideret med sigma i anden. Så jeg kan faktisk sige, at f af x er det samme, som hvis jeg tog mit lille phi, og så tog jeg det af værdien x minus my divideret med sigma. Nu passer det i hvert fald med, at det led her, hvis jeg putter x minus my divideret med sigma ind på x's plads, så får jeg jo lige præcis det led, som også stod hernede, lille f af x. Jeg har også
konstanten her foran, der hedder 1 divideret med kvadratroden af 2 gange pi. Den har jeg også, men det jeg så har ekstra her, det var lige det der hed 1 divideret med kvadratroden af sigma i anden. Det kan jeg selvfølgelig også bare skrive som 1 divideret med sigma. Så det betyder, at der er altså faktisk en sammenhæng mellem tæthedsfunktionen for den generelle normalfordeling. Det er faktisk bare at tage tæthedsfunktionen for standardnormalfordelingen, men så bare tage den i en anden x-værdi, nemlig den x-værdi, der hedder x minus my divideret med sigma, og så efterfølgende så ganger man også lige med 1 divideret med sigma. Den sammenhæng her, den skal vi nemlig bruge, når det nu er sådan, vi godt vil prøve at finde fordelingsfunktionen for den generelle standardnormalfordeling, og så prøve at se, om den har en for den generelle normalfordeling, og så se, om den har en sammenhæng med standardnormalfordelingen. Nu så vi i hvert fald her, at de to tæthedsfunktioner, de er i hvert fald tæt knyttet sammen. Så hvis jeg skal finde fordelingsfunktionen for den generelle normalfordeling, så kalder jeg den for store f af x, og den har jeg skrevet hernede. Se, store f af x, det er jo selvfølgelig lille f af x integral fra minus uendelig til x af lille f af x, altså arealet under tæthedsfunktionen. Se, nu fandt jeg ud af heroppe, at jeg kunne faktisk skrive lille f af x som standard normalfordelingens tæthedsfunktion taget i den her værdi gange 1 divideret med sigma. Se, det her, det er jo faktisk i virkeligheden bare, jeg tager lige det her lidt længere ned, så det ikke lige forvirrer. Der. Så jeg skal finde integral fra minus uendelig til x af f af x dx. Det kunne jeg så sige, det er integral fra minus uendelig og op til x, og så erstatter jeg det med 1 divideret med sigma gange lille phi taget i x minus my divideret med sigma. For det var netop det, jeg fandt ud af, at lille f af x faktisk var lige med. Og det vi så kan se her, det er, at her står der faktisk en sammensat funktion. Her, nemlig den, der er sammensat af den ydre funktion, der hedder lille phi, den indre funktion, som hedder x minus my divideret med sigma, og så står der faktisk også den indre funktion differentieret, nemlig 1 divideret med sigma. Og hvis man har sådan et udtryk, så vil man være i stand til at kunne bruge substitution. Enten så kan vi direkte sige, jamen hvis jeg bruger substitution, så skal jeg egentlig bare finde stamfunktionen til den indre funktion her, til den ydre funktion, og det er den, der hedder store phi, og så skal jeg tage den i den indre funktion, og det er jo det, der hedder x minus my divideret med sigma. Så man kan godt gå direkte herfra og herhen. Men vi kan også godt lige gå rundt om den der måde, man normalt laver substitution på. Så det betyder, at vi sætter vores t-variabel til at være den indre funktion. Jeg synes, den kom lige til at være lidt svær at se hernede. Ja, så vi sætter t til at være x minus my divideret med sigma, fordi det er jo den indre funktion. Det betyder, at dt bliver 1 divideret med sigma gange dx. Så det betyder 1 divideret med sigma gange dx, det bliver til dt. Og så kommer der til at stå lille phi af t, fordi min variabel t, det er jo den, der står herinde. Grænserne, ja, den nedre grænse, den hedder minus uendelig. Og hvis jeg har minus uendelig her på x's plads, om jeg så trækker my fra og dividerer med sigma, så lander jeg altså stadigvæk i minus uendelig. Så den nedre grænse, den er stadigvæk minus uendelig. Og den øvre grænse, den bliver selvfølgelig bare, fordi her der stod der før x. Så hvis jeg sætter x ind på x's plads her, om jeg så må sige, så bliver den øvre grænse simpelthen til x minus my divideret med sigma. Så det sætter jeg herop. Så igen kan man sige, jamen nu finder jeg altså stamfunktionen til lille phi, og det er jo store phi, og så sætter jeg den øvre værdi ind, og så bliver det store phi til x minus my divideret med sigma, og den nedre grænse er minus uendelig. Altså man kan også bare prøve at se, hvis vi lige sammenligner det der udtryk, hvor der står x der, og dx der, og x der, med det her udtryk, hvor der står t og dt, og så står der det, der står her som øvre grænse. Så kan man se,
at fordelingsfunktionen for den generelle normalfordeling, det er faktisk præcis det samme som fordelingsfunktionen for standardnormalfordelingen, bare taget i en anden x-værdi. Nemlig taget i x-værdien x minus my divideret med sigma. Okay. Den her sammenhæng mellem fordelingsfunktionen for den generelle normalfordeling og for standardnormalfordeling, det er også den sammenhæng, man bruger, når man skal argumentere for, hvorfor et QQ-plot, hvorfor punkterne skal ligge på en ret linje i et QQ-plot, hvis data er normalfordelt. Men hvis vi lige sådan til sidst her skal prøve at se på, hvordan man kan bruge det, hvis man skulle regne opgaver, så er der 3 eksempler her. Det første eksempel, det handler om, at jeg kender en spredning på 10, og jeg ved, at sandsynligheden for, at den stokastiske variabel antager en værdi på 110 eller under, den er 90%, og jeg vil gerne bestemme middelværdien. Så nu udnytter jeg, at fordelingsfunktionen det er det samme som standardnormalfordelingen taget i x minus my divideret med sigma. Det betyder altså, at jeg faktisk skal løse, at normal CDF i Mabel betyder det bare, at her, når nu jeg ikke angiver my og sigma her, så betyder det altid, at normal CDF det er egentlig bare at tage standardnormalfordelingen. Og den skal tages i 110 minus my divideret med 10, og det vil jeg gerne have til at være 0,9. Hvis jeg gerne vil tage den inverse funktion nu, og det vil jeg jo gerne, fordi jeg vil gerne baglæns på fordelingsfunktionen, så tager jeg invers norm til 0,9, og så får jeg til gengæld det, der står inde i parentesen. Og så mangler jeg sådan set bare at skrive solve foran. Solve invers norm 0,9 er lige med 110 minus my divideret med 10, og så får jeg en middelværdi på 97,2. Præcis samme metode, hvis opgaven i stedet for er, at jeg kender en middelværdi og skal bestemme en spredning. Jeg skal altså løse det problem, at fordelingsfunktionen hørende til standardnormalfordelingen taget i 110 minus 90, 110 minus middelværdien divideret med sigma skulle være 90%. Jeg sætter Mabel til at løse det og finder en spredning på 15,6. Sidste eksempel. Hvis jeg kender 2 værdier på fordelingsfunktionen, nemlig 80 og 0,6 og 110 og 0,9, altså sandsynligheden for, at den stokastiske variabel antager en værdi på 80 eller under, er 60%, og den sandsynligheden for, at den stokastiske variabel antager en værdi på 110 eller derunder, er 90%. Jeg skal bestemme middelværdi og spredning. Udnytter igen den samme sammenhæng, vi lige har fundet, og det betyder altså, at vi skal have fundet ud af, hvornår standardnormalfordelingens værdi i den her værdi giver 0,9, og standardnormalfordelingens værdi i den her værdi giver 0,6. Så bruger jeg invers norm til 0,9, skal være lige med 110 minus my divideret med sigma, og invers norm til 0,6 skal give 80 minus my divideret med sigma. Og så sætter jeg Mabel til at finde my og sigma, og så finder den middelværdien, og den finder spredningen. Det er ikke den eneste måde, man kan løse den her type opgaver på. Nogle af dem kan løses med intervalsolve, nogle kan løses med f-solve, eller man kan også lave normalfordelingsregression. Men det her det er i hvert fald en måde at udnytte koblingen mellem standardnormalfordelingen og den generelle normalfordeling, når man skal løse den her type opgaver. Det var alt herfra.